Det bedste ved en model, det er de fede rejsemuligheder. Man får lov til at opleve en masse ting. Og man lærer at slippe alle sine hæmninger. Man tjener nogle hurtige, sjove penge. Og de oplevelser og erfaringer, man gør sig, det gør en meget stærkere. Man møder mange kreative, spændende mennesker. Det hårdeste, det er ensomheden. Lønnen er ustabil. Det kan være hårdt, når man har fået mange nejer i træk. Skulle kigge på sig selv i spejlet og tænke, er det her godt nok? Jeg ønsker en forening for modeller, at vi kan trække på hinandens erfaringer. Jeg synes, det er vigtigt, at der er en uafhængig forening, der ikke skal tjene penge på en. Og så tror jeg jo, at vi kan få et godt fodboldhold. Danske Modeller for mig er et sted, hvor vi støtter hinanden. En forening, som skal fungere som et talerør for modeller i Danmark.